blev dryppet nogle små dråber malurt i vores glæde dengang. Dansk Film kaldte det hver gang ny bundrekord i dansk film. Claus Rifbjerg kaldte os dansk films medløbere. Det gjorde ondt. Men jeg følte os ikke som nogen medløbere. Vi havde en dejlig tid. Jeg kan ikke selv. Jamen selvfølgelig her. Den første scene der. Herregud, det er der ikke noget, der er sådan på veje for.